her, der har vi en sådan en tænker fra 1700-1800-tallet. Og han siger om den her, hvad man kalder det, mekanisk naturopfattelse. Det der med, at naturlovene, de sådan ligesom, det er ligesom billiardkugler. Bam, bam, bam. Det kører bare på en helt bestemt måde. Sådan med Newtons fysik, så kommer det frem. Han siger det, og det er sådan lidt svært formuleret, men det er, passer meget godt med det, vi har snakket om allerede. En intelligens, en eller anden væsen, ligesom Gud eller sådan, der kendte alle de kræfter, der på et givet tidspunkt virker i naturen. Så de kender alle naturlovene, ved alt om, hvordan ting interagerer. Og også kender den øjeblikkelige placering af alle de ting, som verden består af. Det vil sige, ved, hvor hver eneste atom, eneste lille, bitte, bitte ting i hele universet er. Ville, hvis den var omfattende nok til at gøre disse kendsgerninger til genstand for analyse, altså, hvis den var så sej, at den kunne regne på alt den her viden, den havde, kunne sammenfatte alle verdens, alle dets største legemers og alle dets mindste atomers bevægelser i en og samme form. Man kunne lave en kæmpe form, der beskriver alt. Intet ville være den ukendt, og fremtiden såvel som fortiden ville være nærværende for dens blik. Vi vil vide alt om, hvad der nogensinde er sket og hvad der vil ske. Hvordan passer det her med det, vi har? Det er sådan lidt mærkeligt formuleret, ikke? Gammeldags og lidt sådan, tryk, sådan specielt. Men hvordan passer det med det, vi har snakket om? Okay, så hvad siger I til Laplace her? Er det en detaljistisk forståelse, eller er det en frivillig forståelse, som der bliver udtrykt her? Er det detaljisme eller frivillig? Jeg ved det ikke, men er det ikke det, som er det? Jo, hvorfor det? Altså, han siger jo, at alt er bestemt, og også vi bruger også atomer som en argument, og hvordan man vil vide det ikke. Ja, nemlig ikke. Så hvis jeg, det her det er et eksempel på det, som vi differentierer mellem, hvad jeg kan vide det her så. For at jeg kan regne ud, hvad der sker i fremtiden, så skal jeg vide alt om, hvordan verden fungerer, alle naturlover overhovedet. Jeg skal vide alt om, hvor hver eneste ting i hele universet er. Jeg skal vide alt om, hvordan hver eneste ting i hele universet bevæger sig. Og så skal jeg være sej nok til, at jeg kan regne på alt det. Så vil jeg kunne få enhver viden. Ikke? Så her er præcis skillet mellem, om det er forudbestemt, altså fastlagt på forhånd, i forhold til, om vi kan vide, hvad der så sker. Ikke? Det, han mener med det, det er bare, hvis jeg ved nok, så kan jeg finde ud af, hvad der vil ske i alle fremtiden. Og jeg kan regne baglæns, hvad der nogensinde er sket. Ja. Hvis determinismen er rigtig. Okay, det her det bliver lidt teoretisk. Nu kommer der noget mere konkret, og det kan I få lov til at bruge 2 minutter på lige at sidde og overveje. Fordi nu bliver det Anton. Anton er i retten. Han er anklaget for tyveri. Han erklærer sig ikke skyldig. Han siger, at det er rigtigt. Det er mig, der har begået tyveriet. Det er rigtigt nok. Men jeg er narkoman, så jeg har ikke nogen fri vilje. Fordi at jeg er helt i narkotikans vold, siger han, så jeg skal hele tiden skaffe mig penge til at få mere narkotika. Har Anton så et ansvar for, hvad han gør? Så lad os nu sige, at vi forsimpler det lidt, og så siger vi, at der er 2 muligheder for at kigge på det her. Der er en fri vilje tilgang, og der er en determinisme tilgang. Hvilken indflydelse har det på det her spørgsmål om ansvar? Når man kigger på det, altså om man er determinist, eller om man er frivillig til det. Frivillig? Det er der er mange, der hylder. Så vil man jo kigge på, om jeg kunne gøre for det, eller om ikke kunne gøre for det. Så lad os sige, at vi har frivillig her, og så har du determinist med her. Hvad vil man sige? Hvornår kunne man gøre for det, eller, som du siger? Du siger, at man vil kigge på, hvad man kunne gøre for det. Ja, altså, det ville være bedst. Ja. Han kunne godt gøre for det, for han kunne bare ikke gøre noget andet. Han er frivillig. Hvad med den der? Den vil ikke kunne gøre for, der er det bestemt i forvejen, at han ikke kan begå det der tyveri. Så er det lidt for simpelt her, ikke? Men så er det, hvis vi sådan tager det helt, helt basalt. Det var faktisk lagt på forhånd. Så hvis man med ordet ansvar mener, at han
Det er hans egen skyld, at han ikke gjorde andet, han gjorde. Det kunne jo ikke. Det var fastlagt på forhånd, at han ikke kunne gøre det. Der er en del af jer, som så har sagt, at han valgte jo selv at blive narkoman. Så det var jo inden, han var underlagt alle de her stoffer her. Så der, i hvert fald, kunne man da sige, at det er hans eget ansvar. Hvad siger jeg til det, ud fra de her betrækninger her? Hvad siger jeg til det? Kunne det ikke være løsning på det? Så det er faktisk hans eget ansvar. Det kan godt være, at han ikke selv kan styre det, når han er blevet narkoman, men han valgte jo selv at blive narkoman. Jamen, hvis du så skrev stop i stedet for ansvar der, så vil du stadig sige, at du vil frivillig stadig være, ja, når frivillig så lader være at gå ind i stoppet, men i det terminisme, så vil han ikke have frivillig, fordi han skulle gå ind i stoppet. Præcis, ikke? Så er der bare nogle årsager, der har bestemt, at han blev narkoman. Så lige så lidt, som han kunne lade være med at gå indbrudt, hvis han er her, lige så lidt kunne han lade være med at blive narkoman. Så her har vi sådan et kerneproblem her. Hvis man er tilhænger af fri vilje, så er det tæt knyttet til et personligt ansvar også. Hvis man ikke er tilhænger, eller hvis man ikke mener, at fri vilje er rigtigt, så står man med det der ansvarsproblem. Hvorfor? Okay, jeg kan også spørge på en anden måde. Som regel, så vil vi helst tillægge folk et personligt ansvar. Hvorfor det? Eller hvordan kan vi se det i vores samfund? Eller hvordan spiller det ind? Jamen, det kan vi jo bare se i den her case, der for eksempel, fordi at selve ideen med gratisvind er jo, at vi alle sammen har en fri vilje. Selve præmissen i den der case, det er jo, at han er skyldig. Ja. Så det er du ret i. Det er forudsætningen, præmissen for retssystemet, det her. Der var nogen, der sagde, jamen selvom man er determinist, så kan man da godt dømme ham alligevel. Fordi sådan er reglerne. Sådan er loven. Er det ikke rigtigt? Kunne vi godt have et retssystem, der sagde, at du står her, du ikke skal fænge, eller du ikke skal bryde ind, og det gør du. Så derfor så bliver du straffet. Det er bare den morale etik, skal vi lægge alt det væk. Morale etik, ja. Hvis vi skal følge, at du siger, at det er alt den new order. The new order. Men det er jo rigtigt nok. Så I siger bare, jamen, det er bare ærgerligt. Synd, at du er en, der er foruddetermineret til at skulle begå en måde. Du går i fængsel, ikke? Så, hvad skal vi sige? Hvis man vil bibeholde det der, og hvis man gerne vil have, at retssystemet skal være retfærdigt, det vil man normalt. Det er udgangspunktet for, at lovgivningen skal være retfærdigt. Man dømmer ikke uskyldige. Så har man et problem, hvis man mener, at der er den deterministiske indretning. Så udgangspunkt i hvert fald, hvis man er materialist, så ender man normalt der. Så der ligger altså nogle problemer i forhold til den måde, som man normalt forstår mennesker på. Den der personlige ansvar, som har med retssystemet at gøre, som har med at gøre med, hvordan vi opbygger hele vores samfund. Hele ideen med, at I får håb, hvis I ikke kommer til timerne, det er jo fordi, at I burde være kommet til timerne. I burde have valgt at komme til timerne, i stedet for at blive hjemme. Så næste gang I studievejleder, så siger jeg bare, at verden er deterministisk indrettet, så det er jo ikke mit ansvar. Det er fuldstændig uretfærdigt, hvis I skal straffe mig for det her. Det er jo helt det, altså, vil du ikke gerne være retfærdig menneske? Det er lidt svært at arbejde med den her case, ud fra et enten frivillig eller ufrivillig. Fordi tit med narkomaner, der er med folk, der tillægger frivillige og siger, okay, de er styret af et komponent, der er så kraftigt, at deres frivillige bliver undergravet. Ja, præcis. Men der er jo en ting, som jeg vil mene, som altså, vil fungere lige så godt på folk, som frivillige og determinerer til sådan en rehabilitering, ja. Hvor man enten går ind og arbejder, hvor man går ind og arbejder individuelt med en person, der ligesom har behov for det. Som ansvar. Præcis, ikke? Så det er de to vinkler, der kan være i retssystemet. Den oprindelige vinkel, og den man også finder i mange lande stadigvæk, det er det straf. Du har begået noget, du ikke må, og derfor skal du straffes. Den anden vinkel er at sige, det er ikke for at straffe dig, vi gør det her. Det er faktisk for at rehabilitere, det er for at forsøge at forbedre. Ikke? Og der kunne man måske lidt bedre etisk forsvare og sige, det er ikke fordi, du skal have det dårligt.
Det er fordi, vi er tværtimod ved hjælp dig. Så kan man... Det er ikke sikkert, at det virker i et amerikansk fængsel eller sådan noget. Der er det nok ikke særlig fedt eller russisk eller et eller andet. Men så vil man få adet i et vist omfang. Ikke? Så hele ideen om straf, den passer dårligt med det der. Den passer. Kan passe i hvert fald med det der. Nej, det er det. Og så er der nogle problemer med det, som vi skal nok vende tilbage til dem også senere, fordi så har jeg jo heller ikke ansvar for noget. Nu skal jeg ikke bare sove længe med mig, i stedet for at gå i skole. Så der er også nogle indvendinger mod determinisme, som handler om det. Det der var, du var ret i det, som du sagde før også. Selvom man er frivillig tilhænger, så vil mange jo sige, det betyder jo ikke, at der ikke kan være faktorer, der er så stærke, at de kommer til at styre valget. I psykologien opererer man måske mere med, at der er sådan ligesom en tendens til, at folk gør det. Der er en tendens til, hvis du har haft de her oplevelser, så vil du nok få det meste at agere sådan. Men du kan måske stadigvæk bryde fri og alt det der, ikke? Så det er ikke determinisme på sådan den der hårde måde. Det er det, hvis man kigger på det fysiske. Hvis man kigger på de andre ting, så kan det godt blive lidt blødere. Og det skal vi nemlig lige præcis kigge på i det næste og sidste citat her, som kommer fra en professor, doktor på universitet, som siger det her. Det kan I så lige, det kan vi godt lige nå. Kan I lige få 2 minutter til også at overveje. Så samler vi lynhurtigt op på det, og så passer det, hvad tiden har gået. Han siger det her. Det er sikkert rigtigt, at de fleste af os på en og samme tid hylder 2 fundamentale anskuelser. Vi anerkender determinister, altså at tyngdekraften virker, men antager ligeledes, at mennesket er frie og ansvarlige væsener. Mener de, de er ansvarlige, de har en eller anden form for frihed. Men om dette virkelig er udtryk for, at de 2 synspunkter kan sameksistere fredeligt, er nok tvivlsomt. Altså, er det rimeligt at have begge de 2 synspunkter? Kan man godt det, uden det selv må sige? Det virker mere sandsynligt, at der er tale om 2 modstridende anskuelser, af hvilket den ene, det er så hans mening, determinismen, langsomt men sikkert er ved at fortrænge den anden. Meget tyder således på, at jo mere biologi, psykologi, samfundsvidenskab og historie folk lærer, jo mere tilbøjelige bliver de til at relativere begreber som ansvar og skyld. Det var han har kun 5 minutter, så vi tager det bare i fælles. Hvad er det, han siger her? Jo mere vi lærer biologi, psykologi, samfundsvidenskab og historie, siger, jo mere peger det i retning af determinisme i forhold til frivillige. Havde du en fingers? Ja, men det var bare det samme. Altså det der okay, de store træk, ja, sammenhæng. Det var bare det, altså, det er i hvert fald det, jeg går ud af, at man ser måske en sammenhæng, som man ikke så før. Godt, man ser en sammenhæng. Ja. Så lad os nu prøve at sige, for eksempel biologi. Hvis man lærer mere biologi, eller har en større viden om biologi, hvorfor skulle det lede til retning af determinisme frem mod frivillighed? Hvorfor skulle det lede? Hvad har det med hinanden? Det er jo hans argument, han siger. Jo mere vi lærer om det og det og det og det, det, jo mere peger det i retning af en deterministisk forståelse. Han siger ikke, at det er hård determinisme nødvendigvis, men han siger bare, at det peger i den retning i hvert fald. Altså kan det ikke have noget at gøre med gener? Eller eksempel, altså genetisk disponeret, så kan man ikke selv gøre. Præcis. Man er genetisk disponeret, ikke? Det betyder altså, at man på grund af sine gener bliver trukket i retning af en bestemt adfærd, for eksempel, en bestemt måde at tænke på. Godt eksempel, ikke? Så jo mere vægt man tillægger generne, for eksempel, som værende noget, som er styrende for ikke bare det fysiske, men også for mine agerer og mine tænkninger og sådan noget, jo mere peger det i den retning, jo mindre fri vilje giver det plads til. Det er ikke sikkert, at vi er 100% derovre, men det peger i hvert fald i retning. Hvad med psykologi? Psykologi, det er jo jeres andet linjefase, der er I jo på hjemmebane. Jeg ved ikke, om vi der, eller om vi stadig går med biologi på hjernen. Ja. Noget psykologi, ja, hjerneaktivitet, og hvordan vi opfører det, der er psykologi. Ja. Og der er det jo fuldstændig forlængelse af det materialistiske ting. Altså helt hardcore, hvad sker der inde i hjernen? Og så er antagelsen så, at det, der sker i hjernen, er nært knyttet til, måske endda for at sige, hvad der sker i bevidstheden. Så det er en sådan en ren materialistisk tilgang til det, ja. Altså,
Præcis, ikke? Så psykologi handler jo, som traditionelt i hvert fald, om at finde ud af, hvad er årsagerne til, at mennesker handler, som de gør. Og det er helt, altså, det er sådan en gammel tanke fra Freud, der er, ikke? Hvad sker der i barndommen? Det er også med til at trække i en bestemt retning. Samfundsvidenskab. Jeg har lige 3 minutter. Samfundsvidenskab, hvad har det med det her at gøre? Samfundsfag løser. Hvorfor skulle en øget viden om sådan samfundsmekanismer, sociologiske mekanismer, hvorfor skulle det have i retning af determinisme frem for mod frivilligt? Der er også noget overlap til psykologi her. Jeg ved ikke, hvad jeg tænker på sådan noget som social arv og penge. Hvis ansvarens forældre var narkoman. Ja, fint eksempel. Så det kunne være et eksempel på det. Social arv. Har I haft sådan noget med gruppepsykologi og sådan nogle ting? Okay? Og der er alle mulige normer i samfundet. Alle sådan nogle ting, som man også kunne hævde, er med til at trække i bestemt retning. Med til at bestemme, hvordan vi agerer, hvad vi hovedet vil. Det sidste, så er der lige 1,5 minut. Det kan vi godt nå. Historie. Hvorfor... Det at vide mere om historie, hvorfor betyder det også, at det trækker retning af, selvom det tager ligesom gør, mindre frivillige. Og det kan også være, for eksempel, hvad for nogle værdier vi har. Hvorfor mener vi, at demokrati er godt? Jamen, det er måske, fordi vi har set i 30'erne, og vi har set altså, i Tyskland og nationalismen og alle de der ting, ikke totalitære systemer. Okay, så er demokrati lidt bedre. Så i den vestlige verden vil langt de fleste sige, at demokrati er godt, for eksempel. Alt sådan noget, ikke? Så en masse værdier, vi har hele vores... Ja, altså grunden til, at vi overhovedet kan sidde her, i stedet for, at vi skal arbejde ude på marken hver dag, eller sådan noget, at vi kan få SU og sådan noget. Alt det der, der er en masse historiske baggrunde for, der danner rammerne for vores liv, men også for vores værdier og vores tænkemåde, som er så styrende for at kunne hævde, hvad det er, vi overhovedet vil, ikke? Så det relativerer begreber som ansvar og skyld. Det er det allersidste. Hvad betyder det, når noget bliver, når det relativerer de begreber? Det bliver relativt, det bliver mere relativt, i stedet for absolut. Ja. Altså, hvis noget er relativt, så skal det være sige, at det sammenhæng det er i 200 kroner, det er måske ikke så meget som mig, men det er meget andet. Ja, fint. Godt. Ja. Præcis. Ja. Så hvis det er absolut, så betyder det, sådan er det. Ja. Ha' det hans eget ansvar, så skal han i fængsel. Her vil man sige, ja, men prøv lige at se, på grund af de der psykologiske forhold og sociale arv, og så peger det i retning af, at han nok, og så relativerer det der. Så kan man ikke bare være så sort-hvidende. Og fordi det peger mere i retning af, at der er nogle faktorer, som trækker ham i en bestemt retning. Okay, det var nok for i dag.